Så har vi Julie Schwarz sat med en høflinger. Forholdsvis enkelt. Nå, det bliver sagt her ved siden af. Det er den ikke. Sådan. Okay. Julia har været med i køresporten nu efterhånden det et år. Hun har også fungeret som speaker til Topkop og Dressurkop. Hun søger også af nogle kørestævner og starter altså en middelsvær klasse. Program 7. Lige over X. Og så kan det nogle gange godt være svært at komme korrekt ind på V-dan. Og der er altså et sådan et lille trick, det er faktisk at lave sådan en lille slangegang hen over X, så man kommer godt ned fra bogstavet her, og så tilbage over X, og så man får B på sin venstre side. Og så ja, der er det faktisk arbejdstrav nu, hvor man går ned i samme trav. For at forberede sig til de to brugere der. Og her skal man nok lige drive lidt på hesten for at holde takten. Men det er jo det, der er svært. Nu går den simpelthen i stå foran. Ja, man må gerne bruge pisken, selvom at man kører med en hånd. Men bare ikke bruge to hænder på linerne. Så skal man faktisk beholde samletrav herhen, så roligt, meget. Der er nemlig tit nogen, der glemmer den her meget. Igen. Det starter faktisk allerede nede på H. Det er lidt svært der. Det er derfor, at det er en god idé at lave sådan en blød bue der ved S. Og så komme ind over X. Og så har vi de to buer over i modsat side, og så får jeg at vide her i min øresnegl, at det er familien Bundgaard, der har lånt den ud. Og jeg kan se, at der sætter faktisk en Bundgaard bagpå. Med Lene Bundgaard, der sidder bagpå. Så med en familie, som i øvrigt er forholdsvis ny inden for køresporten på Sjælland, men som er gået rigtig aktivt ind i det og skabt nogle gode haflinger at køre med. Og har så også lejet et ridehus, som vi faktisk kalder Bundgaard Arena. Ligger nede ved Slagelsekanten, og som de låner ud til kørefolkene på Sjælland. Lejer ud, men til meget rimelig pris, vil jeg gerne sige. Der har vi de to volder, samlet trav. Skridtlængden er fin her, hvor der er luft op til forhovene. Men det er sådan ligesom om, at der mangler lidt afskub bagfra måske. Men nu skal vi jo også lige huske, at det er en middelsvær klasse. Det skal man virkelig huske som dommer, når man sætter det, hvad skal man huske på det. At så er det måske godt, det her, ikke? Altså, det er jo ikke, det er jo ikke verdensmesterskabsklasser, det er ikke landstævneklasser. Man er på vej op. Selvom at program 7 her faktisk skal leve til, at man har kørt verdensmesterskab efter det for en del år siden. Og så en arbejdstav. Og dem er der jo et par stykker af sådan nogle øvelser her med arbejdstrav, hvor man skal bare gå så en trav rundt. Og det er altså mulighed for at få en rimelig god karakter, så overgang til skridt. Og så har vi tilbagetræningen. Vi har haft skridt. Der er sådan lidt uro i tilbagetræningen. Jeg er spændt på, hvad det giver karakter her. I går der var de godt nok hårde dommerne, især et par stykker af dem. Nu går den til at stå i den anden skridt. Om de tænker på, at det er en middelsvær klasse, de her dommere.
to internationale dommere. Det burde de jo gøre, de er jo topuddannede. Men det er spændende, det kan man altså gå ind og se. Man kan faktisk se det på hjemmesiden. Hvis man går ind igennem Hippowitz, og så lige lidt overgang i Travn her, hvor vi går over til Stanggangen i Fontellexafran. Det fejl, der skete her, det ligger jo i den karakter, som man skal lige for Stanggangen. Så det er spændende hvor meget, at de trækker ned på det. Det glæder jeg mig faktisk til at se. Men hvis man går ind gennem Hippowitz og ser på Dorterlyst og ser under informationer, så kan man gå ind og se resultaterne der. Og der kan man se hver enkelt karakter for hver enkelt øvelse. Man kan også tage en download en app på Android Store. Det her Driving Results 2017. Den koster 28 kroner og gælder i et år. Og der kan man også se alt. Det er resultatet med hver enkelt dommer og gennem hver enkelt øvelse. Det er godt. Så meget godt til resten af Stanggangen her. Præcis kørt også. Der blev gendelt totaler i går. Og det betyder jo, at det er dårligt. Men der er vel, var øvelserne heller ikke gode, men